Det ser enkelt ud. Et klik. En overførsel. En investering. Men bag det enkle gemmer sig en verden af kompleksitet. Vi arbejder i dybden. Med kode. Med sikkerhed. Med infrastruktur, der aldrig må fejle. Vi bygger systemer, der holder Danmark kørende. Systemer, der gør det let at handle og trygt at beslutte. Hver dag, uden at tænke over det. For vi tænker på det hele tiden. Vi er softwareudviklere med en kærlighed til at finde teknologiske svar på svære forretningsproblemer. Vi arbejder under overfladen, så din hverdag kan flyde.